Velkommen tilbage. Jeg optager med det her lidt mærkelige DJI Pocket kamera. Det er som om det der hoved på kameraet, det kører bare sådan rundt, som du selv har lyst til. Men det er bare sådan en opdatering, hvad jeg sådan ser på Netflix. Nej, det der hoved på kameraet, det kører sådan til højre og venstre, som du har lyst. Jeg kan ikke sådan rigtig finde ud af, men jeg kan sådan se på skærmen. Her, goddag, goddag. Og der er sådan en lille bitte skærm bagpå på 1,5 centimeter eller sådan noget. Yes, men jeg tror faktisk, det optager ganske udmærket video, det her. Men der er en ny version 2, som sikkert optager endnu bedre video. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har sat det til, fordi jeg ved ikke, hvordan jeg laver indstilling på det her. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ind i menuen på det her. Hvordan jeg stiller menuen. Det står i 1080p. Nej, 1080-30. Men hvordan du stiller det, det ved jeg ikke. Det kan jeg nok ikke gøre, mens jeg optager video. Yes. Men det kan jeg så heller ikke optage teksten helt, helt skarpt. Det har jeg så, jeg går i nat her. Den kan godt nogle optager sig skarpere end den anden. Der står, at jeg er nået til episode 7. Rachel jager sin søn, kidnapper sammen med Nick og Paige. Rachel, det er moren til den der baby, som har sådan nogle lidt hekseevner. Mens Elena får hjælp fra højst uventet kant at gøre inde på den russiske blodfejl. Men den der i sæson 3 handler om nogle, den russiske gren af de her varulve er taget til Canada, hvor ham Jeremiah leder de der varulvebande på det der landsted, de har. Og en af varulven hedder Sasha. Han har holdt sig skjult op i det nordlige Canada, noget der hedder Yukon. Yukon-halvøen, det ligger et eller andet sted. Yukon ligger heroppe, nordlig Canada, et eller andet sted her. Nej, der er noget, der hedder Yukon. Jeg tror, det foregår i Canada, Yukon her. Yukon Territories, hvor min finger er her. Det er Yukon, men det der, det er ikke afbildet rigtigt, på grund af, at man kan ikke lave en flad, rundt jordklode, kan man ikke putte på et firkantet stykke papir. Det er derfor, Grønland nærmest bliver større end Afrika. Så det passer ikke, hvor mere man sådan kommer hen her. Du kan se, det passer ikke. Der er ikke længere. Der er ikke fra Sydafrika til Danmark, så langt der er der nok ikke her. Yes. Jeg skal godt købe mig, tænke mig at købe et bedre verdenskort. Verdenskort, der kunne hænge her. Jeg har ikke noget på min væg. Hvis jeg kunne købe sådan et verdenskort i papir, sådan en plakat, og hænge det op på min væg eller andet sted. Ja, over mit her. Det kunne faktisk gå rart at have sådan en tavle. Sådan en opslagstavle der, hvor gammel, ganske gammeldags en. Skal jeg hoste nok alt det støv? Nej, en gammeldags opslagstavle. Jeg kan sætte papir op og sådan noget. Jeg er nødt til at have noget væske i halsen nu. Noget med noget kulsyre. I må lige bare stille kameraet. Jeg skal bruge begge mine hænder sådan der. Jeg ved ikke, hvad det filmer. Du kan godt sådan filme lidt. Men jeg har lige fået skiftet sengetøj. Det laver jeg en ny videoserie med nu. Skulle så bare hedde John skifter sengetøj. Der står bare skifter sengetøj. Jeg vil lige lave titlen om til John skifter sengetøj. Tror også min anden video hedder John venter på bedre tider. Der er mange, der ikke klar over, hvad jeg hedder, fordi jeg ser jo ikke navne på videoen altid.
Yes, det skulle bare være sådan lidt kort video. Jeg er glad for de ting, jeg fik ordnet nu. Få de der ting væk på mit gulv. Og her på mit gulv her. Så nu kan jeg gå her. Yes, jeg vil se videre. Det skulle bare lige være en kort video. Jeg vil se videre på den der. Tror jeg måske, jeg kan nå at sende færdig i dag.